Hej alle sammen, velkommen til min video. I dag der er min søster ikke rigtig med, fordi hun sidder og hygger sig. Ja. Jeg vil synge en sang, der handler om mobning, som jeg selv har skrevet. Og jeg håber, jer der bliver mobbet, jer der selvfølgelig ikke bliver mobbet, at I kan tage rigtig godt imod den her sang. Og ja, jeg kigger ikke her på jer, fordi at jeg har teksten her, så det gør jeg lidt. Så okay, er du klar? Den hedder Sådan er det bare ikke. Og den er rigtig god. Ja. Hvis der er nogen, der mobber dig, så er det godt, at der er venner på vej. Eller ej, men det skal nok gå. Men sådan er det bare ikke. Men sådan er det bare ikke. Hvis du er fej, så hjælper det der ej. Vær dig selv, så bringer det i held. Tror du det går, men sådan er det bare ikke. Men sådan er det bare ikke. Vi er for at hjælpe hinanden, ikke for at være på spanden. Vi skal være her for hinanden. Men det skal nok gå. Men sådan er det bare ikke. Men sådan er det bare ikke. Alle skal være med, vi er her kun med fred. Tror du det går? Men sådan er det bare ikke. Men sådan er det bare ikke. Dem der mobber dig, når de går på din vej, så bliver de nok ligesom dig. Men det skal nok gå. Men sådan er det bare ikke. Men sådan er det bare ikke. Men sådan er det ikke, nej. Det var så den sang. Jeg håber, I kunne lide den. Og så må I rigtig godt smide et like eller skrive en kommentar. I behøver heller ikke. Men jeg vil blive rigtig glad, hvis I ville. Hej hej!